Hej Alfis. Hej Maria. Og velkommen tilbage til Enige om at være uenige, afsnit 6. Som i dag skal handle om alle mulige forskellige dilemmaer og situationer, der kan opstå i enten parforhold, ægteskab eller datingperioden eller datingfasen. Ja, det bliver meget sjovt, fordi vi har jo rigtig mange emner omkring det her, og vi kan relatere til rimelig meget, og vi kan også snakke om os selv, og så har alle mennesker jo sindssygt mange underlige problemer. Mm-hmm. Så vi vil jo gerne prøve at sætte ord på, hvad vi vil gøre i sådan nogle situationer, og vores meninger på det. Yes. Så kom med det. Okay. Skal vi starte med skilsmisse? Ja. Mm-hmm. Fordi altså, jeg synes jo, at skilsmisse er noget bullshit. Okay. Jeg synes, det er rigtig dårlig stil. Men mindre der selvfølgelig er en rigtig god grund. Men lad os bare lige tage udgangspunkt i, at jeg ved, at i 2022, der var der ca. 32.000 mennesker, der blev gift, der okay. blev viet. Okay. Og ud af de 32.000 er 10.600, tror jeg, blevet skilt igen. Det er også mange. Det er en tredjedel. Det er rigtig mange. Der er blevet skilt igen, efter at have været blevet gift. Men folk bliver også fornemt skilt, ikke? Det er jo det, jeg mener. Og så jeg på sådan en graf, at det var efter det højeste antal, du ved, skilsmisse, det var efter, at man har været sammen i 4 år. Så mellem 1 og 4 år, godt nok heller ikke meget, det mand. Der, at hvor folk giver hurtigt op, bliver skilt. Ja, og det er lidt det, jeg vil tilbage til, det her med, at folk giver alt for hurtigt op. Og jeg ved ikke, hvorfor, fordi man kan sige, at i gamle dage, tror jeg, der, du ved, man, for det første blev man tvangsgiftet. Mange gjorde, ja. Mange gjorde. Det var svært at blive skilt. Sværere ja. At blive skilt. I dag går du ind på nem idé. Nej, det er det. Og der kæmpede man seriøst til det aller sidste. Man fandt sig i alt også. Mm. Det gjorde man jo. Men de holdt sgu ud, og de havde stadig kærligheden. Mange ja. Af dem. Jo, ja, bestemt. Jeg tror altså også til gengæld, mange af dem, de blev sammen, fordi det var normen at blive sammen, man blev ikke skilt. I dag er det jo meget naturligt at blive skilt. Og de fleste går også ind for, at hvis du ikke er glad i dit parforhold, så bliver du skilt, hvor i gamle dage, der var det meget sådan der, man har én partner, det er bare forever, uanset ja. Om du så får hakket hovedet. Der er jeg jo så meget gammeldags, fordi jeg vil jo kæmpe til døden for mit ægteskab eller partnerskab, hvis man kan kalde det. Mm. Og jeg vil ikke bare give op, fordi at nu følte jeg mig ikke lige helt tilpas i det, jeg var i, eller nu var jeg begyndt at synes, du måske var en ko, eller nu gjorde du ikke sådan, som jeg forventede, du ville gøre, nu behandler du mig ikke sådan, som du forventer, eller som jeg forventer, du behandler mig, så vil jeg ikke bare sige, nu skal vi skilles. Mm-hmm. Altså, jeg vil jo prøve at rette op på alt det, jeg kunne rette op på, for at du ligesom kunne altså, gøre det sammen. Ja, det synes jeg. Jeg synes også, når man vælger at blive gift, altså det er jo lidt, man går ind med det der, til døden jeg skiller, ikke? Ja. Det er jo det, man siger. Så skal man også være og der. Og igennem sygdom og alt det gode og alt det dårlige, så det er sådan lidt. Hvis du vælger at blive gift, så er det også fordi, det er bare min personlige holdning, så er det også fordi, du siger indirekte, jeg er villig til at give den ekstra skalle, der skal til, for at det skal fungere. Hvorimod, hvis man er kæreste, så det er også sådan lidt en fordom. Men så synes jeg bare, man er lidt lettere, at man har lidt lettere ved at gå fra hinanden. Jeg tror, det er en fordom. Ja. Men jeg tror, det er en fordom, for der er også rigtig mange, som er kærester hele livet, og aldrig bliver gift, fordi de bare ikke er interesseret i det, de holder hele livet. Så. Altså. Jo, men okay, hvad er forskellen på at være kæreste og bo sammen i 20 år, og være gift og bo sammen i 20 år? For nogen betyder det jo, at der er jo ingen forskel. Mm. Altså, jeg synes jo bare, men jeg tror også, det er fordi, jeg sådan godt kan lide, jeg er lidt forelsket den gammeldags måde at gøre tingene på, at man blev gift, hvis man virkelig elskede hinanden, ikke? Agtigt. Hvilket jo, altså, hvis man skal kigge sådan helt sort-hvidt på det, er det jo lidt. Det samme, hvis man bor sammen, lidt noget for fis, børn, ikke? Ja. Og deler alt. Jeg godt lide tanken. Ja. Jeg synes, ægteskab er virkelig smukt. Mm. Uanset hvordan man så gør det. Ja, altså jeg synes, forskellen på at være kæreste i 20 år og være gift i 20 år. Jeg siger, hvis man er kæreste i 20 år, så synes jeg ikke, at man har erklæret den endelige kærlighed til hinanden. Eller den uendelige. Og der kan man sige, der vil jeg tro, at det er hurtigere at sige, ved du hvad, vi to, vi skal ikke være sammen, for vi er jo bare kærester. Men på den anden, ja, på den ene side, ja, men på den anden side, fordi det er blevet så nemt at blive skilt i dag. Så er det jo, det synes jeg er noget lort. Altså du kan jo nærmest nå at trykke søg skilsmisse, inden du kan nå at sætte dig ned og tage samtalen med din partner om, at du ikke gider være kærester med dem her. Altså. Nej. Ej, jeg synes virkelig det ringe. Så lad være med at blive gift. Lad være med at blive gift i første omgang, hvis du har den indstilling med, at du ikke tror, eller jeg ved, selvfølgelig tror alle mennesker, når de bliver gift, at de vil være sammen for evigt. Den er jeg med på. Men hvis ikke du vil forsøge på og
kæmpe alt, hvad du, alt, hvad du men kan. Men vil du ikke også det, hvis du er i et parforhold, bare almindelige kærester? Vil du så ikke også kæmpe? Eller, eller mener du bare ikke, man måske er villig til at kæmpe lige så meget? Jeg tror ikke, man er villig til at kæmpe lige så meget. Okay. Ja, det ved jeg ikke. Nej. Nu, ja, for mig selv, så vil jeg. Lige meget om det var det ene eller andet. Jeg vil kæmpe lige meget. Men nu er alle jo heller ikke ligesom mig. Og der er også, altså, verden har jo også ændret sig lidt, ikke? Altså, kvinder er jo blevet meget mere independent. Gudskelov, ja. Ja. Så de har lidt lettere ved at sige fra. Ja, og måske, ja. End hvad de havde før i tiden. Og det er jo selvfølgelig også en stor del. Jeg læste også et eller andet sted, at den største del var kvinder, der søgte om skilsmisse. Ja. Men det tror jeg gerne på, fordi at i gamle dage, der var det jo sådan, i gamle dage, men da min mormor var ung og var gift med min morfar for eksempel, der var hun jo bare hjemmegående. Ingen uddannelse, ingenting. Hun klarede hjemmet, han arbejdede. Så den dag min mormor og morfar blev skilt, der kunne hun ingenting. Hun kunne ikke engang finde ud af at gå på NemID. Hun kunne ikke engang, altså, hun stod for at handle ind, lave mad, gøre rent, alt det der. Pas børn. Så, og i den dag i dag er det jo helt anderledes, og nogle kvinder, mange kvinder har totalt høje stillinger og er godt uddannet og alle de her ting. Så det er måske nemmere at tage skridtet, fordi de ikke er afhængige af det. Mange er, der er mange, der stadig er, men der er mange, der ikke er, føler sig lige så afhængige af sin mand. Men der er jo stadig den her rollefordeling, lige meget hvordan man vender og drejer det. Hvorfor kigger du sådan på mig nu? Hvad fuck snakker du om? Jeg snakker bare om, altså i forhold til det her med, at kvinder er independent. Du ved, de er typisk, at vi har ikke brug for en mand. Dem findes der også rigtig mange af. Men når man er i et partnerskab, så er det jo en 50-50. Man skal bidrage med noget. Nå, begge to, ikke? Jo, jeg tror, du mener, man havde faste roller. Jamen, jeg får tics. Ja, men det har man. Og nu skal jeg kommer med et godt eksempel. Jeg tror, jeg har stillet dig før. Men vi er hjemme, ikke? Og vi har børn. Lad os sige, vi har børn. Okay, vi tager ikke os som eksempel. Vi tager en mand og en kvinde. Så Adam og Eva. Ja. De har to børn. Mm-hmm. Der kommer der er en, der bryder ind i huset. Et røveri. Hvem gør hvad? Jeg tror, det kommer på, hvad det er for en kvinde og hvad det er for en mand. Jamen, dit første indskud. Hvem gør hvad? Jamen, jeg tror, fordi jeg er lesbisk, så vil jeg sige kvinden, men manden. Hvem gør hvad, spørger jeg dig? Jamen, kvinden tager vel børnene og manden smadrer et indbrudstyr. Godt så. Det er bare det eksempel. Så det vil sige, lige meget, hvordan man vender og drejer den, så vil den her rolle altid være det. I vores forhold, hvem vil så gøre hvad? Jeg vil smadre indbrudstyr. Hvis vi havde børn? Ja. Det tror du? Ja. Okay. Du har ikke mødt mig. Altså, det er som om, du mødte mig i går, eller sådan noget. Nej. Nej, men jeg ved godt, hvad der ville ske, hvis der var nogen, der brød ind hos os, og vi havde børn. Vi ville blive så uvenner over, hvem der skulle smadre den indbrudstyv. Ja, det ville vi jo nok. Vi var uenige. Ja. Men man kan sige, det er så det der her. Men nu taler vi bare om mænd og kvinder, ikke? Så ville det jo være den... Det ville typisk være den fordeling, der ville være. Typisk, ja. Nå, men ja. Det her med, at mænd skal arbejde, og kvinder skal lave mad i huset. Og der er jeg selvfølgelig også. Jeg er på samme båd. Jeg er i samme båd som dig. Jeg synes også, at det skal være en fair fordeling i hjemmet. Helt 100%. Man skal bidrage med lige meget. Lige meget om du er mand, eller om du er kvinde. Fordi at det er på den måde, man får det til at fungere bedst. Og der findes rigtig mange steder, hvor det er, at det bare er kvinden, der er derhjemme og laver alt, passer børnene, gør huset rent, tager på arbejde, handler ind, og manden kommer hjem, og der ligger mad på bordet, han lægger ikke sin tallerken i opvaskemaskinen, han rydder ikke op, efter han har spist, så går han bare hen og sætter sig, og så sover han, og så tager han op og træner, og så skal han på arbejde igen. Det synes jeg er rigtig nederen. Altså, jeg havde slagtet ham. Ja. Det er sådan en type, jeg ikke gad at være sammen med. Nej, så gad jeg sgu ikke. Og jeg vil heller ikke kunne leve i det. Nej. Men skal man så gå fra hinanden? Ja, det vil jeg mene, fordi så tror jeg måske, man har forskellige værdier. Jeg vil da mene, man skulle arbejde på, at det skulle være anderledes. Men hvis nu manden har en forventning om, at det er sådan, han gerne vil leve, og kvinden har en forventning om, at det ikke er sådan, hun vil leve, så har man måske, for forskellige idéer om, hvordan et forhold fungerer. Men ved så, man ikke det fra starten? Men det kan godt være, man ikke er forventningsafstemt. Det kan også være, det er noget, der kommer hen ad vejen. Det der med, at man måske kan udtrykke for, at man er lidt bedre, end man egentlig er til at starte med. Mm. Og så krakulerer det lidt efterhånden, ikke? Jo. Ja, det er meget sjovt.
faktisk. Fordi vi kender jo alle sammen det der med at lyve. Lyve os lidt bedre, end vi er. Specielt på en første date eller et eller andet, ikke? Mm. Og oh, okay. Nu når vi snakker om første date. Hvem skal betale for en første date? Jeg synes, det er den, der inviterer ud. Uanset om det er manden eller kvinden. Så er det den, der betaler? Ja, den, der inviterer på date. Ja, det synes jeg. Ja. Jeg kan ikke opfordre dig til... Jeg synes jo ikke, jeg kan invitere dig på en date, og så forvente, du betaler. Hvad fanden er det for noget? Altså, ja. Ja, okay. Så jeg synes, det kommer an på, hvem der betaler. Fordi nu til dag, så er det jo også meget kvinder, der inviterer mænd ud. Mm. Nu tager vi lige den der typiske mand-kvinde-ting, ikke? Ja. Eller den heteroseksuelle... Ja, jeg vil jo... Version. Ja, jeg har et syn på det. Og lad os sige, at det er... Hvis du siger det her med, at det er den, der inviterer ud, der betaler. Hvis du inviterer mig ud, så vil jeg tilbyde dig. Mm. Klart. At klart, jeg vil betale for min del. Mm. Hvis du så sagde ja, så vil jeg være sådan. Ej, nej. Så glem det. Det kan jeg heller ikke. Jeg synes altid, man skal tilbyde det. Mm, klart. Fordi at det synes jeg er... Det synes jeg er en... Man kan, den bedste, god pli. Det, lige præcis. Det er den bedste måde at gøre det på. Man skal ikke forvente alting. Og hvis du så får det der... Nå, det gør vi bare. Eller ja, ja. Men udover det, så tror jeg også typisk dem, der inviterer ud. Hvis der er en, der siger det, så tror jeg, de vil blive sådan... måske gå i panik og så sige okay. Mm. Fordi de måske ikke tør at være den der... Skal jeg fortælle dig noget sjovt? Mm. En datinghistorie. Mm. Du dør. Eller du ved ikke, om du gør. Jeg var på date med en pige. Og hun havde inviteret mig ud. Og vi spiste et dyrt sted. Og da vi så skulle betale, så lavede hun den der... Min pung ligger derhjemme. Det kan man ikke. Min pung ligger derhjemme. Og var sådan, nej, det skulle slet ikke tænke på. Altså, det, jeg betaler bare. Og jeg havde bare sådan tænkt, okay, jeg betaler. Og hun sådan, ej, prøv her. Jeg sender dig pengene. Altså, du ved, der er slet ikke noget der. Jeg bare lige lægge ud, så jeg skal nok sende dig, for det er mig, der er inviteret ud og sådan noget. Ja, det er fint. Ingen stress. Og, vi kom sent hjem, så jeg var sådan, prøv her. Og vi sov ikke sammen. Så jeg var sådan, du betaler bare i morgen. Hørte aldrig fra hende igen. Whoppa. Jeg har glemt min pung. Den typiske. Ej. Det er den typiske. Stop. Ja. Ja. Ej, ups. Og... Ej, men... Var det før Apple Pay, eller hvad? Ja. Men hun var også mærkelig, så det var faktisk helt okay. Jeg gad bare ikke at bruge penge på hende. Nej, det kan jeg godt forstå. Hun er virkelig underlig. Ja. Så hun flåede sig så meget, at hun bare tænkte, jeg kontakter hende aldrig igen. Ja, det kan godt være. Men altså, det sted, så skal... men jeg synes stadig, man skal betale. Hun har jo nok ikke haft nogen penge. Det er nok det, der har været problemet. Jo, men hvorfor inviterer man så? Det var, fordi hun har sagt, at jeg kunne vælge, og så havde jeg bare valgt. Valgt et sted. Det var et dyrt sted, men det var ikke sådan der. Slap af. Man skal jo også lige huske. Altså, jeg vil aldrig, hvis jeg ikke havde råd til at betale for en date med dig, så ville jeg aldrig nogensinde. Nej, det skulle du også mærke det. Jeg ved ikke, om hun har brugt sine penge dagen før, eller hvad den foregår. Altså, ja. Det var super mærkeligt. Det var sådan noget lidt akavet noget. Men... Ja, jeg tror også, økonomi har en stor betydning i forhold, eller det kan ødelægge rigtig meget i forhold. Og jeg føler, eller jeg synes lidt, at der er rigtig mange, der går op i, at man skal være økonomisk stærk, før man kan bygge et partnerskab. Ja, der er mange, der sådan, hvad arbejder du med? Og hvis det er sådan noget nederen, så man sådan... Ja. Jeg arbejder på et lager. Ja, så er det bare sådan... Ja. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at man, ja. At man vælger folk fra på grund af et erhverv. Jeg synes ikke, det er en forventning. Jeg kan godt forstå, at man har et krav om, at den person, man måske skal date eller skal se, har en indkomst. Mm. Det kan jeg godt forstå. Men om den så er lav, eller høj, eller middel, det synes jeg er sådan lidt... Det synes jeg ikke rigtigt, du kan sætte som et krav. Nej. Hvem er du til at sætte det krav? Og mange, jeg synes, at det hører jeg altså tit, mange af de kvinder, piger vil jeg kalde dem, der sætter de her krav til mænd, de skal date. De sådan studerer. Ja, ja. Han skal have bil, han skal have hus, han skal have penge, hvad har du han selv? Skal have lejlighed. Hvad har du selv? Du bor i en studiebolig. Hos du cykler på arbejde, mand. Ja. Det altså. Nej, det synes jeg er helt hul i hovedet. Også fordi, at jeg synes, at det her med at danne sig en stabilitet i forhold til økonomi, det er også noget, man kan gøre sammen. Ja, man vokser jo også sammen. Det er det, jeg synes, at man... En ting er, at man selvfølgelig godt kan gøre det alene. Man kan godt gøre sig selv totalt økonomisk stabil helt alene. Det er der ikke nogen tvivl om. Men hvis ikke man har noget,
og man finder en partner. Jeg synes, at det, sådan, det vigtigste er, at man sætter mål for, hvad man gerne vil nå. Så længe du har ambitioner. Lige præcis. Så længe du har nogle mål, du gerne vil nå, så er jeg ligeglad med, hvad du tjener, eller hvad du laver. Så længe at vi har den samme forståelse for, okay, vi skal nå på det her, vi skal nå på det her punkt på et tidspunkt. Klart. Så tror jeg faktisk, at jeg vil se bort fra alt, hvad andet der så var i forhold til, om hvad du tjente. Jeg vil ikke gå særlig meget op i det. Det tror jeg heller ikke, jeg vil. Nej, men der er rigtig mange, der gør det. Det synes jeg er alt for mange. Alt for mange. Altså, for eksempel, har du set på Facebook, hvor kvinder søger ægteskab? Ja. For deres veninder, eller kusiner, eller søstre, eller brødre. Og et af deres krav, det er altid, at han skal have et godt arbejde. Bare lige i forhold til det der med at forvente, hvad andre tjener. Så det er sådan noget med, at de skal som regel have et rigtig godt arbejde. Være godt veluddannet, skriver de. Og mange af de piger, som de søger den her partner for, de studerer. Og jeg var sådan der. Men jeg ved ikke, om det er også en kulturting. Det er det jo mange gange. Det er jo ofte en kulturting. Men kulturting eller ej, jeg synes, det er noget bullshit. Altså, hvem er du til at forvente det her af en mand? Jo, eller omvendt? Gider han, lad os bare sige, så er den her mand, han findes jo højst sandsynligt. Gider han at have en kvinde, der studerer? Eller, det kommer jo så nemlig an på, hvordan han også ser et ægteskab. For hvis han ser et ægteskab, som at hun bare alligevel bare skal være derhjemme, som der jo stadig er mange, der gør i Danmark, så det er vel fint nok. Men jeg synes bare, hele den der krav. Nå, hvad synes du om det her med, at folk søger ægteskab online? Jeg synes, det er komisk. Ja. Jeg synes, det er rigtig komisk. Og det er det lidt fordi, at jeg kunne selvfølgelig godt se det smarte ved det, fordi der findes så mange hjælpsomme mennesker. Nå ja, klart. Det gør der, og jeg tror altid på, at der er nogen, der kender nogen, og er der nogen, der godt måske kan finde kærlighed. Men jeg synes ikke, at, eller det jeg synes er mærkeligt, er, at det skal ligge på, du ved, jeg giver ligesom dig ansvaret for at finde en partner til mig. Det synes jeg er underligt. Mm. Jeg synes da, at det er naturligt, at man selv finder sin partner på den ene eller på den anden måde. Og så er der jo selvfølgelig det her med, at folk har travlt med at finde en partner. Det forstår jeg ikke, fordi jeg ved ikke, om jeg har erfaret det, men jeg ved, at typisk, man stræber efter noget, det her så som at finde en partner, så finder man det aldrig. Nej, du var tilbage til det med Facebook, så ser jeg også tit det, der står i opslagene der. Jeg har en gifteklar veninde. Jeg har en gifteklar veninde. Du er surtær. Ja, meget. Ja, de skal ikke være her. Jamen, jeg har nej, været i skolen. Nej, jeg lærte det. Puh, Hanna. Ej, det var virkelig klart. Nej, hvor du klap, mand. Nej, hvor du klap. Ja, de er sygt sure. Jeg har svedt dem hele dagen. Altså, jeg vil bare sige dig en ting. Den sidste, der skal sidde og holde sig for næsen, det er hende, der har en rådden finger. Til dem, der du kan ikke lugte mine fingre. Det kan jeg love dig for, jeg nej, kan. Det kan du ikke helt. Ikke, det til dem, der ikke ved det, så Maria, hun skar. Nej, for der er mange, der gerne vil vide, hvad der sker med dine fingre. Maria, hun skar sig i fingeren for cirka 2 uger siden. På en spartel. Og så var hun inde at blive syet. Nej, hun var inde at blive limet, fordi at spasserlægen ikke syede hende. Og så i sidste uge, så gik der hul på det. Så det gik op igen, og vi kom så derind. Eller da vi så kiggede på den, for det blødt, så huden begyndte at rådne. Og den stinker værre end mine sursukker. Så. Nej, men det er så klamt. Den stinker så rådent. Du kan ikke lugte mine fingre, derfor hvor du sidder. Men jeg kan lugte dine sure tær, da de var her. Ja, du sidder bare der med det fjes på. Der, det. Børneopdragelse. Vi bliver så uvenner. Vi bliver så uvenner nu. Ja. Skal vi prøve at holde den? Den gode jeg vil gerne sige en ting. Jeg skal nok holde det på et supert niveau. Den plejer at være mig, der er den, der råber og bliver sur. Ja. Okay, børneopdragelse. Der ved jeg, vi er uenige. Ja. Og vi kan jo starte, det er jo i forhold til flere ting. Der er noget kulturelt, der ligger i det. Noget religiøst. Og så er der generelt bare. Ja, lad os bare tage det generelle. Hvorfor? Fordi der har jeg også mange ting. Okay, men er den anden ikke meget? Nej, lad os bare tage den generelle. Hul og ørerne. Jeg kan ikke se noget problem med det. Men hvorfor giver man børn huller i ørerne, som ikke selv har sagt ja? Det er fuldstændig lige meget.
tilbage til det der med, at man ikke skal tage eller give nogen noget, som børn ikke, som man ikke selv er herre over. Det der med, at du er meget inden for, at man kan ikke tvinge nogen til noget, og man kan ikke bestemme over andres liv, vel? Du bestemmer vel over din børns liv? Men, det gør okay. Du lige meget hvad. Men du bestemmer ikke over dit eget liv? Jo. Nemlig. Men du bestemmer over dit eget liv, men fra når dit barn bliver født, til det når en vis alder, så er det dig, der bestemmer over dit barns liv. Jo, men det skulle da noget. Okay, så hvis jeg vil give mit barn en tatovering, så gør jeg det, eller hvad? Nej, for det er jo ikke særlig hygiejnisk godt for dit barn. Det er øring heller ikke. I det hele taget, hvis du skal kigge sådan, altså hvis du skal kigge hygiejnisk på det, så er øring jo ikke godt for et lille barn, der piller i det og men alt muligt. Men huller i ørerne, det er et smykke. Det er så normalt. Men det synes jeg ikke, det er for børn. Og specielt ikke. Og jeg ved, der måske er mange derude, der kigger med, som har gjort det her ved deres børn, og jeg synes, det er så synd. Altså, jeg synes, det er ondt. Det er ikke noget med det at gøre. Det er noget. Det er ikke så meget med, om det gør ondt eller ej. Selvfølgelig gør det ondt lige i øjeblikket. Men et lille, jeg har set, der er nogen, der gør det på deres nyfødte. Der er under et, altså 0 år gammel. Ja, det synes jeg måske også lidt over. Og jeg synes også 1 år er forkert, og jeg synes 2 år er forkert, og jeg synes 3 år er forkert. 4 stadig lidt forkert. 5 år op efter, synes jeg det er fint, for der kommer de selv og siger, at jeg vil gerne holde ørerne, hvis det er det, de vil. Men at gøre det på nyfødte børn, altså, jeg fatter slet ikke, der er nogen, der overhovedet gør det på dem. Altså, der er nogen, der gider at lave hullerne. Men det er jo forældrene, der bestemmer. Jo, men igen, der burde være regler for, hvornår man gør det, lidt ligesom, at du skal være et vist antal for at få en fucking tatovering eller et eller andet. Det, jeg synes ikke, du giver sammen en tatovering. Ej, men så går jeg ind og giver min nyfødte en næsepiercing. Skal vi ikke alle sammen gøre det? Det synes jeg er pænt. Det vil jeg gerne have, at mit barn skal have. Det er meget pænt. Men ørerne er så uskyldige som noget overhovedet. Men det er næsering jo, at næsepiercing også, den kan også blive skudt i. Vil du give din 0 år i en næsepiercing? Nej, det vil jeg ikke. Vil jeg give det øreringen? Det kan godt være. Jeg synes. Jeg vil ikke gøre det, som, ja, når den er et par måneder gammel, men jeg kunne godt finde på det, hvis mit barn var et år. Hvorfor? Dit barn kan ikke engang sige, at de vil have hul i ørerne. Det er lige meget. Hvis jeg har købt, jeg har noget guld, hun skal arve, eller whatever, så skal hun have hul i ørerne. Så vent til hun er gammel nok til at arve det alligevel, eller når hun selv. Jeg synes, det er mærkeligt. Hvis jeg synes, at hun skal have hul i ørerne, så har hun hul i ørerne. En mærkelig egoistisk beslutning for, som forældre at tage, fordi de synes, det ser pænt ud. Jamen, vi skal da også bestemme, hvad for noget tøj, hun skal gå i, eller hvad end det er. Noget andet, jo. Det er præcis det samme. Tøj er nødvendigt. Det er ikke nødvendigt. Ørering. Du kan også bare pakke dit barn ind i en klud, altså. Det er jo ikke så praktisk. Eller en dyne. Det er jo ikke så praktisk, hvis det skal i alle mulige steder hen. Pak den i en dyne. Og så sende dem i vuggestue, eller hvad? Ja. Ej, nu synes jeg ikke, at dit argument holder helt, men. Nej, men vi bestemmer over vores. Man bestemmer over sit barn. Jamen. Og man har lyst til at give sit barn huller i ørerne, eller man har lyst til at give sit barn en halskede på. Eller en næsering. Eller har lyst til at give et barn en kasket på. Det er same, same. Men det synes jeg bare ikke. Fordi det er jo nødvendig beklædning, tøjbeklædning. Så skal du heller ikke, så betyder det, så skulle du heller ikke gå ud og proppe dit barn i Versace-sko, eller købe dyr tøj til dem. Det synes jeg er det samme. Jamen, altså. Jeg synes også, at det der dyretøj og sådan noget, det er alt for meget. Lad være med det, fordi de vokser ud af det om fucking 4 minutter. Men jeg synes, der er forskel på at give dem tøj på, og så er det lige meget, om det så er mærker eller ej. Og så gøre noget, som for det første kan skabe voldsom betændelse. Altså, det kan skade dit barn, for det kan det. Og det har det gjort mange gange. Det er der mange eksempler på. Og gøre noget, som de ikke selv har sagt ja til. Og som er fuldstændig irrelevant for dem. De kan sagtens altså leve uden. Det kan de ikke med tøjbeklæden. Jamen altså, så kan man jo blive ved med at vente til noget. Nej, nu synes jeg, at dine argumenter ikke holder. Vi snakker om noget, altså. Nu synes jeg, du kører den. Jamen, de vælger jo heller ikke selv, hvad for noget tøj, de skal have på. Vil du gerne have det her tøj på? Nej men tøj er nødvendigt, for at de kan komme for eksempel i vuggestue. Så skal de jo ikke komme i en plastikpose. Så er de nødt til at tøj, de kan bevæge sig i. Og efter vejret og alt sådan noget. Derfor vurderer du, fordi du er deres omsorgsperson, at det her passer til vejret i dag, og nu skal de have en ekstra hue på, og nu er deres hænder kolde. Men øreringen. Hvis jeg synes, det er nødvendigt, så er der vel også nødvendigt. Hvad er det nødvendigt for? At du synes, det er pænt, eller at andre synes, det er pænt? Jeg synes, at mit barn skal have øreringen, fordi at når det bliver voksen, så er de lavet. Om du venter til de 5 år, eller ej? Jeg kan lige så godt bare gøre det, så er det overstået. Men forskellen på det, det er jo bare, at 5 år, der har de selv sagt, de gerne vil have det. Hvad hvis de ikke har lyst til at have det? Så kan de tage dem ud. Ja, men det er stadig et overgreb.
tilbage til, at jeg synes, det er et overgreb, fordi at, og også fordi, ved du hvorfor, jeg synes mest af alt et overgreb, det er, når der er et etårigt barn, der bliver sat på en stol og skal til noget, der gør ondt, så er forældrene nødt til at holde deres arme. Og hvis du skal kigge rent sort på hvidt på det, når du tvinger nogen til at gøre noget, de ikke vil, så er det et overgreb. Hvis jeg siger til min 3-årige, nu skal du lige sætte dig op i den der stol, og så er der nogen, der skyder en nål igennem dit øre, så kan du være helt sikker på, at mit barn ikke har lyst. Okay, så børn skal heller ikke på hospitalet for at få en eller anden stikkes? Jo, fordi det er nødvendigt. Men så er det jo også et overgreb. Ja, ja, det kan man sige, det er, men det... Så er det jo fuldstændig lige meget om, det er en øring, eller du tager et barn på hospitalet for at sige, nu skal du stikkes med en eller anden nål. Vil du ikke lige kigge en lille smule, skal jeg sige objektivt, gider du ikke lige kigge på det med nogle ordentlige øjne, fordi lige nu har du et filter, og nu er det faktisk dig, der er den argumenterende. Jeg siger, selvfølgelig skal de på hospitalet have deres vacciner, fordi det er det, der sørger for, at de ikke bliver syge. Du kan ikke sammenligne at skulle på hospitalet og få en vaccine med øreringen. Du snakker om overgreb, og så siger jeg bare, at det bliver det jo, det, hvis det er på den måde, så bliver det jo udsat for overgreb konstant, også ja, hvis det sker at skifte blæ. Ja, det kan man sige i mange tilfælde, men det igen er det nødvendigt, og det betyder, at du yder omsorg. Det andet er totalt, altså det er et overgreb. Så hvis, magtanvendelse, hvorimod det her, det er din omsorgspligt som deres omsorgsperson. Du skal gøre det, fordi det gør dem noget godt. Øreringene er irrelevante. Jeg kan godt se, at det ser sødt ud. Der er slet ikke noget der, jeg kan godt se det. Men det er irrelevant for dem, at du holder dem fast, fordi de skal have skudt noget i ørene, du synes er pænt, når de ikke selv har sagt, at de har lyst til det, for eksempel. Eller at altså, der er ikke nogen... Men børn tænker ikke særlig meget. Det er ikke det, det handler om. Det handler bare... Når de er under et år. Men det er ikke så meget det handler om. Okay, en dement borger skal lade være med at skifte deres blæ, fordi de ikke tænker alligevel, eller hvad? Nej, fordi det skal man. Det er nødvendigt, at man yder en omsorg. Men hvis ikke de har lyst til, at du skifter deres blæ, så er det jo, så er det jo selvbestemmelsesret. Men på et tidspunkt skal jeg gøre det, for ellers er det omsorgssvigt. Så der skal være en balance, ikke? Ja, det er bare øring. Jeg synes ikke, jeg går ind og skærer huden af dem. Hvad så med sådan noget med, at hvordan skal man opdrage sit barn? Du har allerede gået hurtigt videre fra den der, hva'? Ja. Hvordan, fordi jeg er sådan meget... hvor meget legetøj skal de have? Alt det, de vil? Ikke alt det, de vil, men det, som de har brug for. Mm. Men, okay. Hvis vi får et barn, så skal mit barn ikke have alt legetøj i verden. Og jeg vil gerne, og min måde at opdrage mit barn på, vil være, at giver jeg mit barn et projekt, eller vil mit barn gerne have et stykke legetøj, så skal det er leget færdigt. Lad os sige, at jeg giver dem en Rubik's Cube. Så først, når mit barn er færdig med den her, og har lært, hvordan man gør, så kan du gå videre til det næste. Du måske have 2 eller 3 ting at vælge imellem, men ikke mere end det. Fordi jeg mener ikke, at mit barn vil udvikle sig, hvis det er, at mit barn ikke lærer fra barns ben af, at man skal nå at færdiggøre sine mål. Altså, det vil jo helt, du vil helt klart stoppe deres kognitive udvikling. Det tror jeg bestemt ikke, jeg vil. Fordi at du kan... Det vil jeg gerne have noget fakta på, fordi fakta er, at børn udvikler sig, jo mere de rører ved, og jo mere de piller ved, og jo mere de lærer. Okay. Og de lærer ikke noget nyt, men hvis de kun har det samme. Jeg har læst, at det er også en forsker, der har sagt, at hvis et barn har rigtig meget legetøj, så udvikler de sig ikke, fordi de hele tiden bliver distraheret af, at de har noget andet, de skal lave. Ja, klart, hvis de har 1000 ting. Den er med på. Men så 3 ting, eller 1 ting. Så derfor så vil jeg gerne indskrænke legetøjet, sådan så at vores barn ligesom forholder sig til det, der er, og kan færdiggøre en leg eller en ting, Lego eksempelvis, bygge noget, og ikke bare slipper det midt i det hele for at gå hen for at lege med noget men andet. Men det, der er med det, det er jo, at børns koncentration er jo ligesom en kat eller en hunds, altså en bold, altså så er der noget nyt, og det er sådan, det er, det er sådan, det skal være, det er sådan, børn er. Det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, alle børn er sådan. Mm. Jeg er med på, at man kan flere forskellige ting. Men altså, hvis de barn går til fodbold, så stopper barnet, så løber barnet jo heller ikke væk fra fodbolden for at gå hen og stå og hoppe på græsset, vel? Så er du fokuseret på, at du skal spille fodbold, og det gør du i en hel time. Hvis de finder det interessant, ja. Jo, men altså, går du til fodbold,
så er det fodbold, du går til i en time, og så spiller du og gør alle de ting, der skal gøres til fodboldtræning, og når du er færdig med træningen, så kan du lave noget andet. Men den time bruger du effektivt på kun at spille fodbold. Og hvad så, hvis dit barn fik 3 stykker legetøj, som du siger, de må få, og de synes, de var interessante de første 5 minutter, men de synes ikke, det var interessant alligevel, fordi det ligesom kræver tid at finde ud af, hvad det er, man har lyst til, og hvad man synes er interessant. Hvad så, må de så ikke få noget andet, før de er færdig med? Så må de finde ud af, hvad det er, de kan bruge det til. Og så må de ikke få noget nyt. De er fantasifulde, de skal udvikle deres fantasi, de skal udvikle deres tanker, de skal udvide deres, hvad hedder sådan noget, hele univers. Altså, får du en bold, så kan du 5.000 ting med den her bold. Men hvis du ikke er interesseret i bolden, må du så ikke få noget andet, før du har lavet med alle? Hvis mit barn synes, at jeg har købt et eller andet, som er interesseret for mit barn. Interessant. Lad os sige, at vi går ind i en legetøjsbutik, og så siger mit barn, ej, jeg vil gerne have den her... den her pistol. Hvis de ikke ved, hvad det er, for de har leget med det, så ved de ikke, om de synes virkelig, det er interessant. Så skal de lære at lege med det. Vi er jo enige. Lad os gå videre, fordi vi skal ikke have børn sammen. Det skal vi ikke. Altså, det kommer vi simpelthen ikke til at få. Det må jeg bare sige. Med omskæring, og med huller i ørerne, og med opdragelse, der kommer vi ikke til at have børn sammen. Grund til, at jeg vil have det sådan, og grund til, at jeg synes, det skal være sådan, er fordi, når mit barn så bliver ældre, så har det lært fra barns ben af, at man skal færdiggøre sin mål, og man skal færdiggøre de ting, man går i gang med. Og du vil simpelthen bare gerne køre totalt Hitler-strategi på det der barn, så det bliver totalt... Det er ikke fordi, at mit barn ikke må gøre, hvad det har lyst til. Du får det til at lyde som om, at det er mig, der bestemmer, hvad mit barn skal lege med. Men, ja, men det er jo sådan, du får det til at lyde selv. Mit barn får noget legetøj, og så kan han selv vælge, hvad, eller han eller hun selv vælge, hvad det vil med det. Men med mindre, men hvis de så ikke synes, det er interessant alligevel, så må de ikke få noget andet. De har selvfølgelig mere legetøj, men det, der bliver taget ud, det skal færdiggøres. Målene skal færdiggøres. Men det er det, jeg siger. Du sætter nogle meget høje krav til et meget lille barn, og det ender med, at dit barn vokser op og bliver meget mærkelig. Det ved du ikke. Jeg siger bare, at jeg kender folk, hvis forældre har været rigtig strenge med, at du skal gøre dit, du skal opnå alle dine mål, og de er blevet helt skøre i hovedet og hader deres forældre den dag. I dag. Okay, men mit barn kommer ikke til at hade mig. Nej, jeg siger bare. At jeg kommer til at være en sur skid og skælder mit barn ud konstant, fordi jeg ikke kan færdiggøre ting. Det er jo ikke sådan, der. Jeg siger bare, måden, jeg gerne vil have, tingene skal være på, er sådan, så at de lærer fra barns ben af, at man skal færdiggøre de ting, man starter. Ja, og det synes jeg bare er et voldsomt krav at sætte til mit barn. Det synes jeg da ikke. Jeg synes, det skal implementeres over det hele. Men det er lidt ligesom... Børn skal ikke færdiggøre ting. Det er en mærkelig krav at have til et barn. Det synes jeg barn skal udforske og finde ud af, hvad de synes er spændende, og nogle gange så tror de noget er spændende, men så er de det ikke alligevel, og så skal de have lov til at komme videre til noget andet. De skal udforske, siger du selv. De får ikke lov til at udforske, hvis du fastholder dem i ting, de ikke synes er spændende. Selvfølgelig gør de det. De kan udforske så mange ting med én ting. Jeg er uenig, men... Med en eller to eller tre ting, de kan udforske rigtig mange ting med det lidt, man har. Okay. Jeg er bare uenig. Ja, jeg har også en anden ting. Er du irriteret nu? Ja. Vi har jo bare en samtale. Ja, vi har en hel samtale, kan jeg mærke. Ja. Jeg må godt blive irriteret. Ja, fordi, men det er fordi, at jeg synes, altså, okay. Vi er så forskellige, og jeg kan slet ikke se, hvordan vi skulle have børn sammen. Så er det her med, hvordan man viser omsorg til sit barn. Jamen, den gider jeg ikke tage. Jo. Jo, lad os tage den. Fordi der er nogle forældre, der er rigtig pylrede med deres børn. Og så er der nogen, der er... Man kan sige, lidt mere large. Og jeg vil være typen, hvis mit barn falder på røven, og så vil jeg spørge mit barn, er du kommet til skade? Jeg vil ikke gå hen og sige, åh, nu er det synd for dig, og så begynder mit barn at græde. Det vil jeg aldrig gøre. Fordi, hvis det ikke har gjort ondt, så skal han bare op og lege igen. Så kan du lige så rejse op og løbe videre. Hvad og hvis det har gjort gang. Ondt? Så går jeg selvfølgelig derhen. Og hvad siger du så? Spørg om han er okay, hvor det gjorde hen, hvad der skete. Og har du ikke tænkt at tage dem op og trøste dem? Det kommer an på, hvor slemt det er. Uanset om det er slemt eller ej, hvis de har brug for din omsorg, skal du give dem den? Det er ikke sikkert, at de har brug for min omsorg. Nej, jeg siger uanset hvad, om det har gjort ondt eller ej, hvis de har brug for din omsorg, selvom det ikke har gjort ondt. Hvis det ikke har gjort ondt. Så er det godt, at de har brug for din omsorg alligevel, fordi du måske er blevet forskrækket. Jeg kan godt takle det anderledes. Hvis det er, at jeg bliver ved med at give mit barn omsorg, så bliver mit barn sådan pylret en, så hver gang det falder, så skal det kigge på mig og lave de der hundeøjne, og så vil det begynde at græde, bare fordi jeg siger, nå, sådan skal det ikke være. Hvis ikke du skal sige, nå, jeg siger, du kan sagtens gå ind og spørge dit barn, hvad skete der, er du okay? Og hvis de så siger, at det gør ondt, og de bliver ked af det alligevel, fordi de måske er blevet forskrækket over, de er faldet, de har brug for, at du krammer dem og tager dem op. Så krammer du dem ikke og tager dem op.
Hvad er grund til, at jeg skal tage dem op og kramme dem? De har behov for det. Behov for det? Det er da ikke sikkert, de har behov for men, det. Jeg har lige fucking sagt til dig, hvis de kommer og siger til dig, de har behov for det. Lyt nu fucking til, hvad hvis, jeg siger. Hvis vi bare siger til mig, jeg vil gerne have et kram, selvfølgelig giver mit barn et kram. Nej, hvis de siger, hvis de begynder at... Hvad er det, du... Kan du ikke forstå dansk, eller hvad? Jo. Hvis dit barn falder, mm. og de græder ikke, og du går hen til dem og siger, som du selv vil sige, hvad så, bror, er du okay? Og de sådan så, vil jeg jo ikke sige det. Nej, okay, hvis du siger, hvad så, hvad der sket, er du okay? I stedet for at sige, åh. Og du siger, hvad så, hvad der sket, er du okay? Og, de, og du kan se, der er ikke sket noget, men de bliver stadig ked af det, fordi at de bliver forskrækket over faldet. Nogle børn græder, selvom det gør ondt, fordi de bliver forskrækket. Og de så vil op til dig, fordi de bliver ked af det, fordi over, ikke over det gør ondt, men over de er forskrækket, vil du så ikke tage dem op? Jo, selvfølgelig. Det er det, jeg spørger dig om. Selvfølgelig vil jeg det. Så? Men så vil jeg hurtigt få dem på andre tanker igen og sende dem videre med det, de var i gang med. Ja, ja, fint nok. Det var bare det, jeg spurgte dig om, og så sagde du nej. Ja. Jeg siger bare, og grund til, at jeg ikke vil være sådan en pyldret forældre imod mit barn, det er, fordi når de så skal i skole på et eller andet tidspunkt, og ikke kan tåle, at der er nogen, der lige pludselig gør et eller andet, eller skubber dem, eller sådan whatever, så skal mit barn kunne lære at stå op for sig selv. Okay. Mm. Så jeg tænker meget på, hvordan mit barn bliver formet, og det er mig, der at det er ligesom forældrene, der former sit barn, inden det kommer til at begynde i vuggestue, og inden det begynder at komme til at gå i børnehave og i folkeskole. Så inden da, der vil jeg gerne have formet barnet til at kunne tage vare på sig selv. I børnehaven og i vuggestuen, der skal dit barn være sådan en lille gangster, eller hvad, der kan stå op for sig selv. Nej, de skal bare have den omsorg, de har behov for. Det skal bare formes. Sådan så, at hvis mit barn falder på røven i vuggestuen, og har brugt det rigtig mange gange sammen med mig, falder på røven, og der ikke er sket noget, så er det bare direkte op og lege videre. Der er ikke nogen grund til, at man skal søge en eller anden form for opmærksomhed, hvis der ikke er sket noget. Der er ikke sket noget. Du har ikke brækket benet. Hvis du bare faldet på røven, jeg kan godt forstå, at du har fået chok, men så er det heller ikke værre end det. Så er det bare videre. Har du mere, du vil sige? Nej, for du gider ikke snakke om det mere. Nej, fordi jeg synes, du er uempatisk. Det må du gerne synes. Ja, det er også bare det. Og jeg bliver trigget af det. Okay. Parforhold med misbrug. Og det kan være alle former. Det kan være stoffer, alkohol. Hvad er der mere? Ja, det er jo bare det. Er det bare det? Ja. Nå. Hvis du har en veninde, som er partner med en misbruger, hvordan vil du forholde dig til det? Hvilke råd vil du give? Jeg kommer selvfølgelig også lidt an på, om hun er okay med det. Men lad os sige, hun ikke er okay med det. Det synes jeg er svært. Jeg tror måske, det er nemmere, vi snakker om, hvordan det ville være, hvis vi selv var i forhold med en, der havde misbrug. Jeg tror, det er svært at snakke på andres vegne. Mm. Ja. Men hvis du skulle give et råd? Det kan jeg jo ikke andet end at støtte din partner til at få noget hjælp. Mm. Ja. Det var også et fint råd. Det er det eneste. Ja. Men ja, okay. Hvordan vil du have det, hvis du var i et forhold med en, der havde et misbrug? Vil du være i det? Lad os sige, det var dig. Mm. Så vil jeg først lige spørge dig om, havde du misbruget, inden vi mødte hinanden, eller fik du det, mens vi har været sammen? Mm. Jeg har fået det, mens vi har været sammen. Så vil jeg støtte dig. Så vil jeg for det første prøve at hjælpe dig med at finde årsagen til, hvorfor det er sket. Mm. Det kan der være mange grunde til. Det kan være, du har været i en eller anden soveproces. Det kan være, der er sket et eller andet kæmpestort i dit liv, eller at du bare tilfældigt har prøvet det og blevet afhængig, whatever. Der kan jo være mange grunde, men jeg vil helt klart dykke ned i grunden. Så vil jeg snakke rigtig meget med dig for at finde ud af, hvor er du i det? Er du overhovedet villig til at få noget hjælp og tage imod hjælpen? Hvad hvis jeg siger nej? At du vil fortsætte i dit misbrug? Jeg vil bare være i det her. Så vil jeg jo ikke kunne tvinge dig til noget behandling, hvilket jo vil være det allerbedste. Så vil jeg prøve at motivere dig til at skulle i behandling, og jeg vil prøve at få dig til at indse, at det er farligt, og hvad det gør ved dig. Altså jeg vil virkelig prøve min bedste evne, og måske prøve at oplyse dig på den bedste måde, jeg kunne. Det kunne godt være, at du ikke ved særlig meget om det, eller hvad det havde konsekvenser. Så jeg vil da prøve at oplyse dig, og jeg vil prøve at motivere dig til at indse, at den går ikke helt. Altså,
Hvis det ikke lykkedes, så ville jeg ikke kunne være sammen med dig. Nej. Hvad hvis jeg havde det, inden vi lærte hinanden at kende? Så havde vi aldrig fortsat. Nej. Okay. Jeg tror faktisk, at jeg har det lidt på samme måde. Hvis du havde et misbrug, inden vi lærte hinanden at kende, så tror jeg, at jeg ville prøve for at være kunde og få dig ud af det. Og hjælpe dig så meget, som jeg kunne. Og hvis ikke jeg kunne hjælpe dig, så tror jeg heller ikke, jeg ville være i det. Jeg tror, det er svært det der med, fordi hvis jeg skal tænke tilbage til starten af vores forhold, at hvis jeg vidste, du var i et aktivt misbrug, så ville jeg slet ikke kunne etablere en relation, en kærlig relation sammen med, eller med dig, fordi, eller til dig. Fordi jeg vil ikke vide, hvem er du udenom dit misbrug. Altså fordi mange er jo en person, når man har et misbrug, en anden person, når man er clean. Så jeg tror, at jeg vil slet ikke, med min viden vil jeg vide, at det er ikke, måske ikke 100% dig. Så er det overhovedet det, jeg forelsker mig i nu, eller det, jeg begynder at kunne lide her, er det også det, jeg får senere hen. Det kan man jo selvfølgelig aldrig vide, men lige med et misbrug og det, så vil jeg aldrig etablere den relation. Okay, men jeg har lige et spørgsmål. Hvornår er man misbruger? Altså, hvor går grænsen til, okay, nu er du misbruger? Er det, hvis jeg skal ryge hash hver dag, eksempelvis? Ja. Og ikke kan sove uden? Ja. Okay. Så når du er afhængig? Ja, okay, det giver jo selvfølgelig. Det giver jo selvfølgelig sig selv. Jo, men lad os så sige, at det var sådan, så kunne jeg måske nøjes med at gøre det en gang om ugen. Jeg vil stadig mene, det var et misbrug. Hvad med at drikke et glas vin hver dag? Det er ikke et misbrug. Øl? Heller ikke et misbrug. Flere to genstande? Misbrug. Okay. Så det skal være... Og det kommer også an på, hvad det er for nogle genstande. To glas vin om dagen, det er ikke et misbrug. Drikker du 4-5 glas vin om dagen hver dag, så vil jeg nok mene, det var et misbrug, ja. Okay. Og hvad med sne? Sne? Jamen altså, jeg har jo veninder, som gør det sådan hver nytårsaften, eller sådan til sådan nogle store begivenheder, og jeg ser ikke et problem i det. Jeg er ikke selv interesseret i det, men jeg ser ikke et problem i det. Jeg synes, det vil være fedt for dem, hvis de slet ikke gjorde det, fordi jeg kan ikke selv se... Nu har jeg selv ikke selv prøvet det, så jeg ved jo ikke, hvor fedt det er. Ej, hvor har jeg surt her. Men jeg kan ikke rigtig se, hvorfor. Jeg har set, hvor dårlige de bliver af det også. Eller sådan, og specielt dagen efter. Jeg forstår ikke rigtig det fede ved det. Det er lidt ligesom at drikke. Jeg forstår heller ikke rigtig det fede ved det. Men jeg vil da ønske for dem, at de kunne undvære det. Men jeg ser ikke et problem med, at de gør det sådan en gang om året til nytårsaften. For lige at give den ekstra gas. Eller dem, der ryger en joint. Sådan en gang om året til den årlige julefrokost, eller sådan, jeg ser ikke et problem med altså, det. Altså, jeg vil ikke kunne være sammen med dig, hvem ved når, når... at du suger. Nej, okay, jeg snakker sådan venskaber, nej, jeg vil heller ikke kunne, hvis du sagde, ah, hver nytår, der, nej. Ja. Men jeg snakker bare om sådan generelt med det der med, om det så er et misbrug, nej, og jeg, det er fint nok, folk gør det, men jeg vil sige, gør du det hver weekend, så vil jeg også sige misbrug. Jeg tror også, det er rigtig svært at være den person, som ikke er den partneren til misbrugeren. Jeg tror, det er rigtig svært at være den. Fordi at man, ikke fordi jeg ved det, men jeg kunne forestille mig, at man ikke ved, hvad man kommer hjem til, eller hvilket humør man kommer hjem til, eller skal man være bange, når man kommer hjem, for hvad der kan have været sket. De bekymringer, der ligger med, eller ind over det her med, at min partner falder om, er hun okay? Og også bare bekymringen omkring økonomien, hvis for eksempel du havde et misbrug. Jeg bruger alle dine penge på ja, ja, på og hvis du mangler her. Noget, bruger du så de sidste penge, vi har tilbage, hvis det var sidst på måneden, så ville en misbrug jo bruge dem, fordi at lad os bare sige, du ved, misbrug af stoffer, altså kokain eller et eller andet, så er, altså, man skal forestille sig, at et misbrug, og det nærmest uanset, hvilket misbrug det er, er jo sådan et behov, et lige så stort behov som mad og drikke og søvn.
det er jo, altså, jeg ved godt, at de ved jo måske logisk set godt nok, at kokain ikke er det samme for, eller andet stof, ikke er det samme som dit behov for mad, men din krop skriger på kokainen lige så meget, som hvis du var ved at dø af sult. Mm. Hvis man stiller det sådan op, så sidst på måneden vil en misbrug jo bruge de sidste penge, hvis de manglede noget. Ja. Og så, altså, man kunne ikke tænke klart, eller måske lige så jeg tror faktisk ikke, jeg ville kunne være i det. Det ville jeg ikke kunne. Lige meget, hvor meget og hvor lidt det var. Ja. Fordi at det er også lidt sjovt, fordi at jeg har også haft nogle veninder, der røg hash. Mm-hmm. Og jeg kan huske, at jeg sagde til dem, hvis I skal gøre sådan noget, så er det uden mig. Fordi jeg gad ikke at være en del af det. Det var slet ikke noget, der skulle gøres i mit nærvær. Så de endte jo aldrig med at sige det til mig. Mm. Og det gjorde det altid udenom. Fordi de vidste godt, at hvis jeg fandt ud af det, så ville de få helt armen. Så det blev jo sådan noget med, at der var ikke nogen, der turde sige til mig, at de lige havde mødtes alle sammen for... Ja. For at ryge en lille en. Det er meget fedt, jeg kan godt lide, det er sådan... Ja. Jeg synes, det er meget fedt at have sådan et venskab, hvor at man kan godt sige ting til hinanden, og man siger ting til hinanden, fordi det er for hinandens bedste. Mm. Jeg tror bare, jeg er vokset op i... Ikke lige med... Jeg har jo også nogle veninder, hvor jeg har så dejligt et forhold, at vi kan sige ting, specielt de ting, som gør ondt. Mm. Og det synes jeg jo er det fedeste. Det er det. Men jeg er jo også bare opvokset i et miljø, et anderledes miljø end dig, hvor stoffer er meget normalt. Mm. Og... Man var jo en af de seje, hvis man tog stoffer. Mm. Ja, og det er komplet modsat her. Her var du bare en taber, en præcis, taber. Og her var det helt omvendt, ikke? Og jeg vil sige, selvom jeg ikke selv gjorde det, så var jeg der. Og jeg sagde ikke fra, hvis min veninde så havde gjort det. Nej. Altså, det kunne godt være blevet tilbudt, men jeg var sådan, nej tak, men I gør det bare. Du ved, be my guest, du ved. Ja, der har jeg været rimelig fastslået på, at det gider jeg ikke at være en del af. Ja, sådan er jeg jo blevet i dag. Ja, det er meget godt. Altså jeg vil sige, er jeg, jeg er ligeglad med, at mine veninder gør det, du ved, den der en gang nytårsaften, når de hygger, hvad rager det mig. Men jeg gider ikke at tage til en fest velvidende om, at folk sidder og tager stoffer på bordene mere. Mm. Der har jeg simpelthen blevet for voksen. Ja. Og der har jeg det sådan, fuck du en taber, gider du lade være. Altså jeg skal ikke sidde her til en morgenfest klokken 7 om morgenen og ligne en af jer. Altså det gider jeg bare ikke. Altså, jamen det er sjovt, fordi jeg har jo bare den her holdning til det, at jeg synes, det er totalt taberagtigt. Det er det også. Altså, jeg synes, der er overhovedet ikke, der er noget sejt ved det. Jeg synes ikke, det er sejt. Og skal du lige have en streg, eller skal du lige stå her og ryge lidt? Og jeg synes, hash lugter. Ja. Og jeg kan huske, at vi var det til Pride på et tidspunkt, hvor der var nogen, der stod og røg en joint, hvor jeg var sådan, føj. Vi var også til, en Halloween-fest en gang, hvor der var en, der røg derinde, og du fik så meget kvalme, at du var lige ved at brække dig. At du brækkede dig. Jeg brækkede mig. Du havde drukket for meget, men det, der gjorde, du brækkede dig, det var lugten af hash. Det var lugten af hash. Så jeg kan slet ikke, jeg hader det så sindssygt meget. Jeg synes meget. Faktisk, det dufter okay godt. Men klap. Jamen, jeg synes, det dufter meget godt. Jeg har også selv røget en gang, ikke fast, men jeg har prøvet det flere gange. Jamen, det har jeg også. Men jeg synes, det dufter meget godt. Det er sjovt, ikke, at jeg har prøvet det, men jeg havde det. Ja. Men det er bare for at prøve. Men jeg kan slet ikke, altså, det er nok noget af det værste, jeg ved. Men det er også sjovt, fordi at jeg vil jo sindssygt gerne prøve at tage sne. Nej, du helt ikke. Jamen, det du hader mig for at sige det. Nej, men... Ja? Men jeg hader dig ikke for at sige det. Jeg hader dig, fordi vi har ikke set de samme ting. Nej. Og jeg har flere i min omgangskreds gennem livet, der er døde af det. Mm. Og kender flere, der er afhængige af det den dag i dag, og har et misbrug. Kender også flere, der er kommet ud af det. Virkelig stolt af dem. Men det er det, der skræmmer mig så meget. Det er at se, hvordan... Det kan ødelægge folk. Ja. Ja. Jamen, og det... Og rive dem fuldstændig fra det hinanden. Det kan jeg godt forstå. Og hele deres person og alt, hvad de nogensinde stod for. Jeg kan godt forstå det. Jeg vil jo heller aldrig derud. Jeg vil prøve det. Altså, at prøve betyder, at man gør det en gang. Jo. Det er værd med at sidde og sige nej. Men det kommer aldrig til at ske. Jamen, det ved jeg godt. Men nu siger jeg da også bare, at jeg har lyst til at prøve det, så jeg ved, hvordan det føles. Og det er kun ren og skær af den årsag, jeg gerne vil prøve det. Mm. Men det er kun med det.
Ikke med nogle af de stærkere sager. Det har jeg ikke lyst til. Du kunne ikke prøve at tænke dig prøve at smadre din kranie? Jeg vil gerne prøve at brække et ben eller en arm, og jeg vil gerne prøve at køre galt. Vil du ikke prøve at smadre kraniekassen? Nej, så dør jeg. Højst sandsynligt. Ikke nødvendigvis. Jeg bliver hjerneskadet. Jeg skal være, vil du ikke prøve at være hjerneskadet, bare så du ved, hvordan det er? Nej, jeg skal være opmærksom på, hvad der sker, sådan så jeg bagefter kan analysere det. Giver det mening? Nej. Jeg tror ikke helt, du forstår. Jo, jeg forstår det godt, men jeg forstår ikke, man tør udforske noget, der er så fucking farligt. Ja. Jamen, jeg tror heller ikke, jeg kommer til at gøre det. Nej. På noget som helst tidspunkt lige meget. Man kan sige, jeg har også haft det tæt på mig. Men jeg har aldrig gjort det. Hvor griner du? Jeg smiler bare. Nå, okay. Jeg har aldrig gjort det. Ja, okay. Nå, tak for nu. Jeg tror, det var det. Jeg tænker, at vi kommer til at lave en part 2 på den her... dilemmaer i forhold, fordi der, vi har virkelig meget på listen endnu, så jeg tænker, det er det, der kommer til at komme ud på søndag, måske part 2 af den her. Ja. Ik? Det tænker jeg, vi gør. Ja. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at følge os på Instagram. Så jebber. Vi ses. Husk at subscribe. Jeg ved ikke, hvad jeg laver nogle gange.